I sprint er der tre faser, der vigtige. Der starten, der accelerationen, og så der topfarten. I starten, der handler det om at finde en god position, hvor man har en god balance, og så ellers koncentrere sig rigtig meget. Og så kommer der et klap med enten så et klaptræ eller et pistolskud. Efter starten, så kommer accelerationen. Der handler det om at ligge foroverlænet, holde hovedet lidt nede, og så ellers trække kraftigt med armene og få nogle gode, hurtige skridt og komme op i topfart. Og så kommer topfarten, og der handler det om at dirigere alle sine bevægelser fremad, hovedet op, armene frem, og så ellers være kort tid på jorden. Og så er det ellers bare fuld fart mod målstregen.